Det her, det er Kala. Hun er en fransk bulldog, og hun er 8 måneder gammel. Jeg vil egentlig gerne vise jer på den her video, at hvordan man egentlig lærer og træner en hund i at 1. ligge stille, og det gør hun jo her på gulvet og ligger og skal nyde det her. Men også hvordan vi kan få hende op i armene, altså sådan så det er, at hun ligger oppe hos os. Og det er jo unaturligt, fordi der har hun jo ingen balance, det vil sige, at benene de kommer jo væk fra gulvet. Og det er jo det, der er væsentligt og vigtigt i det her, det er, at hey, så får hunden jo sådan en, og hvordan gør man det lige? Det vil jeg gerne teknisk vise jer, hvordan man egentlig gør. Det skal lige siges, Kala var en hund, jeg har trænet en lille måneds tid nu her, ikke? Kala var en hund med fuld tryk på, total med snørebånd, total med hvad som helst, altså fuld tryk på. Hun er begyndt at finde rigtig meget ro nu her, og hun kan også godt være herinde sammen med vores hunde med ro på, og det her med at kæle på den fede måde. Jeg kan godt se, at hun har en lille bitte smule af det i sig endnu. Det her med, at hun godt vil bide i fingrene og sådan noget. Ikke? Og der tager hun den ud. Det er fint. Fordi at vi belønner det ikke. Og det skal vi jo så belønne noget andet i stedet for. Jeg vil godt lige vise jer noget. Fordi det har sindssygt meget med impulskontrol at gøre også. Det har noget at gøre med, at det heller ikke støvsug, snørebånd, alt muligt. Det, man bed bare i det, død, når man skulle træne og sådan nogle ting. Og det er klart, så flytter man fødderne, så flytter snørebåndene, og så bider man jo dem, fordi det er jo sådan en impulskontrol. Ah, jeg vil gerne lige gøre det her. Men prøv her, lad mig lige vise jer, hvordan man gør det her. Jeg har egentlig taget en stol. Jeg bruger ikke nogen godbider, men jeg bruger noget med et tryk på med min hånd, og det bruger jeg på brystkassen. Og det er simpelthen for at give hende tryghed, at hvis hun begynder at sprede, altså hvis jeres hund begynder at sprede, så trykker jeg bare lige med hånden på brystkassen. Og når den så holder op med at sprede, så viger jeg trykket igen. Det vil sige, så vil den, okay, tryk. Hver gang jeg spreder, så er der tryk. Hver gang jeg ikke spreder, så er der ikke tryk. Til at starte med, vil jeg godt lige vise jer. Skal se her, jeg sætter mig herop. Derfor har jeg taget stolen her. Ja, du fælder også, ikke? Prøv at se, jeg vender hende egentlig om. Sådan her, så står hun her. Så tager jeg, ligesom vi vil gøre på et spædbarn, du ved, om det var foran eller bagfra. Her, der rører hun jo ikke jorden. Kan I se det? Eller hun rører jorden her med bagbenene. Og det første, jeg gør, det er, at jeg har en af mine albuer her. Og så tager jeg hende lige op her. Sådan der. Det har hun jo prøvet flere gange nu, kan I se. For ellers ville jeres hund sprede med benene. Det har hun jo så holdt op med. Så tager jeg hende ned igen. Lige så stille og roligt. Det er bare simpelthen det første. Sådan der. Så hun finder ud af, at når vi er rolige, og det er hun, det har hun været hele tiden. Men hvis de sprælder med bagbenene, så holder jeg bare lige. Og de skal nok holde op. Og så ned igen. Sådan der. Det var det lille skridt på vejen. Det næste skridt er, at vi tager hende op igen her. Sådan her. Kigger på mig. Det er fint. Jeg løfter hende op der igen. Og så samler jeg mine ben, kan I se, og glider hende. Kan I se her? Jeg glider hende på mine ben der. Sådan, så hun ikke føler sig, fuck, jeg kan ikke... Så tager jeg min højre hånd her. Jeg lægger hende op imellem mit bryst og armen, fuldstændig som vi vil gøre med en baby. Så holder jeg med den ene hånd her, altså højre hånd. Sådan, så hvis hun er jo ikke helt afslappet nu, det kan I jo godt se, det er hun jo ikke. Til at starte med, når vi gør sådan her, så vil de tage poterne ind sådan der. Altså for ligesom at holde balance, ikke? Altså for ligesom at holde i os. Og her der vil hun jo så bide mig i fingrene, der tager den bare stille og roligt væk. Og det jeg så gør, det er, at jeg egentlig bare tager og nusser hende lige så stille og roligt. Du skal sidde helt stille med din ben. Prøv at høre, som i helt stille. Og så skal vi nu have det her, at det kan betale sig. Prøv at se bagbenene, hvordan det strækker ud her. Prøv at her, for et par dage siden, så var det ikke sådan. Så sad det jo lige oppe i luften, ikke? Bagbenene. Men der holder jeg hende lige så stille og roligt her. Rigtig vigtigt, at hun føler, at hun ikke falder ned. Og derfor har vi hende her med den højre arm, med albuen her. Og brystet her, som der egentlig, så hun kan ligge nede i en. Okay, jeg falder ikke en sted. Nej, det er rigtigt, det gør du ikke skat. Og herfra, kan du se, nu tager hun poten op, fordi, så kan jeg lige holde. Holde eller lege, ikke? Men her kan jeg lige holde, så jeg ikke falder ned, synes hun. Nu snuser hun lige til mig og sådan noget, ikke? Skal du se, der holder hun der stramt. Altså med de der to poter nu, simpelthen for ikke at falde ned. Men der tager han lige så stille og roligt. Tommelfingeren op på mundvigen. Det er jo det, hunden gør, når det er ligesom valpe også gør ved de voksne. Beroliger lige og siger, hey, rolig nu, skat, ikke? Og så kan I se, at jeg står faktisk på tær, hvis I kigger ned. Og det er simpelthen for, at hun ligger så vandret som overhovedet muligt, så jeg ikke har sådan en hældning på, ikke? Så hun hælder nedad. Der gør hun det der. Så slipper jeg med den der kælehånd der. Holder lidt mere stramt med den højre. Og i det, hun holder op, så lader jeg være her. Altså, så er jeg trykket der ikke igen. Så der, nu laver jeg tryk, fordi hun bevæger sig. Og lige så snart hun så begynder at slappe lidt af, så
tager jeg trykket væk igen. Der. Og så ned og forfra. Lige så stille og roligt. På den måde, til sidst, lærer vores hund, at hey, det er faktisk rigtig, rigtig fedt at ligge heroppe og blive kælet. Og det her, det er jo et alternativ til at bide i alle de ting, der er på gulvet. Støvsuger, alle mulige ting og sager. Det her, det er jo en fed måde at være sammen på. I min verden. Og det er ikke fordi, vi skal behandle vores hunde som små babyer og menneskebabyer. Det er ikke det, det handler om. Det her, fordi det kunne det godt ligne, ikke? Men samvær, det her samvær, det er bare så sindssygt vigtigt. Og det er et rigtig godt alternativ til alle de der dumme ting, der er. Og hun vil jo senere hen tjekke i godsøjne tilbyde, at hey, kan jeg ikke komme til at ligge sådan en anden gang, fordi det synes jeg er rigtig hyggeligt. Fordi hunde gør jo det, de har lært. Der tilbyder de så det, de har lært. Hvis de har lært at løbe efter en bold, så kommer de med bolden og tilbyder, er det ikke den, vi skal løbe efter og alle de her ting. Jeg kan se, at hun tager det meget mere afslappet nu. Og det her med at køre hende hen over både mundvigen, men også heroppe over næsen, altså det stykke, der er oppe over næsen her, det her, der, der slikkede hendes mor hende, da hun var lille baby. Og det bliver sådan noget beroligende noget. Det gør det også på dig, det gør det også på dine babyer, på børn, det gør det også på mig. Så slapper man af med det. Og så får man bare en hund, der lige pludselig falder i søvn, der egentlig bare ligger her. Og så kan vi lige pludselig begynde at rydde ved poter og klippe negle senere og alt det her. Sådan, så det bliver helt naturligt. Det bliver også meget nemmere at komme til dyrlægen, kan jeg se. Hun er lidt bange for at falde ned. Der kan jeg også gøre det, at jeg tager den anden arm ned sådan her. Sådan, så hun egentlig ligger inde i sådan en lille kuvøse, ikke? Altså på en hund. Så har jeg hende, føler hun, at så falder hun ikke, når jeg sådan gør, kan sprælle med mine fingre nu, ikke? Sådan her, og hun er der bare. Og så kan jeg lige så stille og roligt, kan jeg se med bagbenene, den begynder at bevæge sig det her bagben, når jeg gør sådan her. Men hun skal jo have den lige så stille og roligt, ikke? Hun tager det trods alt ikke op. Altså de fleste, de vil tage det herop, ikke? Sådan der. Men det gør hun ikke nu. Hun har fundet ud af, at det der ved at blive masseret her, det er rigtig fedt. Og hvad kan vi få ud af alt det her? Vi kan få det ud af det, at vi får en rolig hund. Vi får en hund med ro på. Vi får en hund, der siger, hey, jeg vil faktisk gerne det her som alternativ til alle de der dumme ting. Nu kan jeg lige prøve at vise jer noget andet, fordi som jeg sagde til jer, det handler om impulskontrol. Det der med snørebånd, det der med støvsuger, det der med alle mulige andre ting. Nu kan jeg tage et eller andet. Nu tager han ned igen. Sådan der. Nu tager han ned igen, og det gør jeg på samme måde, som jeg tog hende op. Det vil sige, hun må ikke sprælle alle de her ting. Ro på, stille og roligt. Der, kig på hendes balance. Der, se benene. Sådan. Jeg venter til bagbenene er stille. Så sætter jeg dem ned bagbenene. Sådan der. Og sådan der. Det er noget med tålmodighed, at hunden skal lære tålmodigheden i, at hey, jo mere stille jeg er, så går det stille og roligt. Ikke? Det er sådan set en rigtig, rigtig god måde. Nå, kan jeg se, jeg har noget her, for eksempel. Helt tilfældigt, så har jeg lige sådan en... ja, det er en oplader. Det er en oplader til en telefon. Ja, det kunne godt være en snor. Det kunne godt være noget, man ville lege med, hvis jeg gør sådan her. Nu skal hun lige se, den er der. Kan I se her? Gør jeg egentlig bare sådan der. Og det havde vist ikke den store værdi mere, vel? Fordi vi har jo trænet det lige så stille og roligt ud, at sådan en ting der, den har ingen værdi. Det her, det har værdi i stand for, ikke? Sådan der. Nu kan hun bare ligge på den og så videre. Så, og der, så har vi jo lavet de fem øvelser. Så kan jeg jo lige sige til hende, Kala, nej, sådan der. Det er den femte øvelse, der betyder nej. Det betyder, lad være med at gøre det, du gør. Nu sætter den lige herhen, sådan, så den ligger der i stedet for. Ikke væk, bare så den ligger derhen. Og nej betyder i min verden, lad være med at gøre det, du gør. Uanset hvad det er, den gør. Ikke? Nu havde den så den her i munden, så lad være med det. Slip den igen og kig på mig. Og så, at vi kan lave noget andet. Så det er jo blandt andet af vores seks øvelser. Ikke? Men det var øvelse fem omkring det her. Så det her impulskontrol, det skal vi bare have væk. Og så kan vi sige, jamen det der, det er bare en sjov måde. Kælder, kom. Det her, det er bare en sjov måde at være sammen med. Kom her, skat. Sådan der. Ja. Så god træning til jer andre derude. Så vil jeg hygge lidt videre sammen med Kælder.